Du skulle næsten have hørt det lige før, der begyndte Lukas bare at råbe. Lad være. Hvorfor? Lad være. Han bliver ved med at tro mig med sin fucking taser. Nå, ja, men lige fordi Nikolaj han er sådan en spasmager. Lukas, så giv mig dig et godt tip. Find et kølle, og så slå ned. Jeg skriver, nu er det snart tid til at komme ned til striberen. Jeg elsker, hvordan du siger striberen. Striberen. Jamen, der er jo lidt chillender over mig, ikke? Jeg synes ikke, der er så kommet så forfærdeligt mange hernede nu, men der er selvfølgelig stadigvæk næsten 20 minutter. Hvordan gik opvarmningen? Det gik meget fint. Det var bare lige sådan en, du ved, standard. Jeg tænkte på, om du ville gøre noget for mig. Det er fordi, jeg mangler lidt noget mad, og jeg synes ikke, jeg har lyst til at tage alt mad, der er inde i skabet. Jeg har taget noget af det, men jeg mangler lidt noget mad. Du ved, cupcakes eller burger eller et eller andet. Det er bare lige om på et tidspunkt, om du gider at hente noget. Bro, hvad, kunne vi lige snakke under 4 øjne? Selvfølgelig kan vi det. Hvad så? Ved du hvad, jeg fik snakket lidt med min chef, det lyder sgu som om, vi fandt sig en ret god deal i forhold til DMF, der du snakker om, du vil bruge noget. Ja. Jeg har en opium, der du helst kunne have interesse i. Jamen, jeg er frisk i hvert fald. Ja, jamen, jeg skal bare egentlig vide, hvad du er mest interesseret i, altså DMF, der får du godt nok en del mere. Det er jo an på helt, altså hvis du forventer, du skal med lidt her i aften og sådan noget, ikke selvfølgelig. Så er MF'en jo måske nok det bedste. Prøv at få en smagsprøve her, jo. Ja, men jeg tænker også, det kan være, at jeg kan bestemme mig for det efter showet her. Så tænker jeg lidt over altså, det. Ja, altså, du kan jo lige prøve sådan en lille brev der, og så kan du jo tak. Gå med den, jo, ikke, og hvad du synes. Det var pænt af dig. Yes, jeg ved det. Det var da så let i hvert fald. Jamen, tak fordi du kom herned. Chef, jeg har med. Skal du optræde, du? Tak for det. Velkommen til. Du er selvfølgelig velkommen til at gå op og tage noget drinks, hvis du vil have det. Jeg har været op og lure lidt. Ja, det lyder godt. Har folk misforstået, at det er i dag, der er et event? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan godt lide tisse, mand. Hej. Det kan vi alle sammen. Der er ingen grund til at reklamere med det. Jeg synes ikke, der er så mange, der er klar til stand-up. Altså, jeg ved bare, at der kommer masser af kvinder i min ting i aften. Jamen, det er godt at høre. Hvad laver du heromme, mand? Klar. Det er ikke meningen, han skal være heromme. Hey. Har du fået lov til det af mine kollegaer at være herom? Hvis du ikke har fået lov, så skal du ikke sige, du skal om på en anden side igen. Striberen kommer nemlig ikke, bare blive dernede. Mandemansk, eller Rafael, skal du ikke lave det show op? Det kan jeg godt måske. Du skal huske, skal lige have en god plads, boys. Du skal huske, at du ser forestilling bedst, hvis du er påvirket. Du skal lige præsentere mig. Og her kommer Steffen! Goddag! Hej med jer. Hej med jer alle sammen. Eller, alle sammen. Hej med jer. Det er dejligt at se jer. Vi har noget comedy, strip comedy i aften. Jeg skal høre, om I har det godt i aften. Altid. Ja, fandme. Jeg er egentlig ikke klar over, hvor mange vi har, der har meldt sig til det. Jeg er altid klar på noget frisk. Du var den første, der klappede. Så du er nu klap maestro resten af aftenen. Og hvis du ikke gør det ordentligt... Maestro, ja. Og hvis du ikke gør det ordentligt, så fucker jeg dig op. Inden vi lige starter, så vil jeg sige, eller spørge jer, om I kender det med, at man vågner om morgenen, og man bare ved, at man har fucket op dagen før. Kender I det? Ja, det gør vi alle. Ja. Sådan har jeg haft de sidste 26 år. Så. Nå, men nu er vi jo hernede på stripklubben, og det minder mig sådan lidt om første gang, jeg var i en bar. Der gik jeg jo hen til bartenderen, så sagde jeg skulle gerne have en whisky, tak. Og så sagde han, så gerne skal du have is i. Og så sagde jeg, gud fanden skal der ej is i, jeg er alkoholiker, og jeg er ikke skøjteløber. Det skal jo ikke være sjovt spas alt sammen. Giv mig nogle flere jokes, Mikael. Vi skal også snakke lidt seriøst, og der er jo mange... kvinder, som siger, at det ikke er flot for en mand at overvære en 12 timers fødsel. Men jo, det er det, hvis man er gået forkert. Her i forleden dag, jeg kommer gående, og så kan jeg se, der ligger en hjemløs på fortorvet, og så tænker jeg, jamen, hvad fanden, er han død, eller sover han? Så det, jeg gør, det er, at jeg tager lige sådan et skridt over ham, og da jeg er på vej til at tage det skridt der, så tænker jeg til mig selv, hvad fanden er det, jeg har gang i? Og så går jeg tilbage, og så ruller jeg ham lige så stille ned i søen, så enderne kan spise ham. Fordi man skal jo tænke lidt på andre end sig selv nogle gange. Men nu er jeg jo stripklubben her, og jeg bruger rigtig meget tid hernede, men faktisk så er jeg et ret fedt sted, hvor jeg bor. Det er nede ved Hovedbanegården, altså I ved, nede ved de store toiletter. Jeg vil sige, det er et fedt sted at bo, fordi der er sådan noget UV-lys. Så hvis jeg nu sidder og junker mig lidt i armen en gang imellem og skærer min puls lidt over, så kan jeg tage min arm
uden for toiletdøren og ind igen, og så kan jeg sige, nu bløder jeg ikke. Men i hvert fald, så vil jeg slutte af. Jeg er klar, mand. Ja, i hvert fald så vil jeg slutte af med at sige, at giv mig ret i, at leverpostej, det er fantastisk, hva'? Prøv at tænk, at lever alene kan smage så dårligt sammen med postej, så det bare er helt fantastisk. Hvorfor bruger man ikke bare postej i alt mad? Det var alt, hvad jeg havde. Alle børnene kom over havet, undtagen Jannik, han tog Titanic. Hvad sagde den ene pasta til den anden pasta? Er der nogen, der ved det? Nej. Jo, han tog bare noget whisky og drak sig mere fuld. Sagde pasta selv, ha? Okay. Når din mor, hun falder over bord på et skib, så danner der et nyt land. Hey, hvad har min mor med det at gøre? Det var ikke din mor. Kan du komme ned derfra? Kan du komme ned derfra? Nej, jeg kan komme ned derfra. Kan du komme ned? Kommer du lige ned derfra nu? Åh, shit, man. Kom. Du skal gøre, hvad der bliver sagt. Kom så, ud af butikken. Ud af butikken. Kom så, du er på vej hjem nu. Kom så. Jamen, han har fået for meget ræk. Ud. Ja, det er godt at sige. Kom så, du er på vej ud. Det går nej. Ellers så skal jeg hjælpe dig. Den der vej. Du går nej til vej nu. Kom så, ud med dig. Er du ikke en, der giver dig et viske? Jeg ser meget over, eller hvad? Det er ikke dig med i dag. Ja, det er det. Der er ikke flere. Hvem skulle have noget drik? Hvem skulle have drikkevarer? Hvem skulle have noget drik? Jeg skal have noget drik. Jeg skal have noget drik. Flyt jer. Prøv at nu kommer du udenfor. Ud. Jamen, der var nogle gratis drikkevarer, ikke? Nej, vi tager dem lige med over bagved. Jeg tager dem lige med over bagved. Kom. Afsted. Så er der en tørt fod en bajer, man kunne have. Hold da op. En pink jakkesæk, du har der. Hey, Nicolaj, ja, jamen, det var hvad jeg kunne finde. Det må man sige. Det passer også til dit hår. Jo, tak. Jeg har kun sådan nogle pink jakkesæt her. Nå. Er det striberen, der kom ud der, eller hvad? Han er sådan en striber en gang imellem, du ved. Det er sgu da nogle fede mountainbikes, I har, ja. Hvor er en fin bil, ja. Er der nogen, der tak, gider tak. Se min boble, eller hvad, i stedet for at komme op opmærksomheden på den? Men, kan du ikke lige parkere den et andet sted? Det må jeg ikke parkere den der. Ja, men jeg kan... Problemet er, at jeg skal have en, der er fuld. Jeg skal ikke køre bilen, jeg selv er. Jeg skal have en, der... Jeg kører den lige over. Det var ikke mere vilje. Du skal køre ordentligt. Ja, skal men bremser kan du lige løse op, fordi så stiller den lige derovre. Jeg har lavet stop. Den skal bare lige holde i stedet der, en parkeringsplads. Nå, jeg blev svær, jeg er ude, drenge. Gandalf, det var dig, der er dame. Ja, Der var seriøst en fucking lortepoliti. Jeg har min egen bil, så siger han, den er stjålet. Så bliver jeg sat i fængsel for 3 minutter. Nej, jeg snakkede lige med, du ved, min striber. Hun siger, hun har nogle problemer med politiet. Åh, for fanden. Ja, de har taget en bil. Ja, men hvor, har du et problem med at komme herned, eller hvad siger du? Du må vel ikke køre for rødt, medmindre du udrykker din på. Ja, men de har taget en bil. Jeg tror, det var svært ved at forstå, at det ikke var rødt. Og det var, eller så var det da godt nok på dine øjne, men det var det ikke i mine. Hvad siger du? Det eneste er også, der var rødt. Kan hun hente det nogle steder? Ja, men det var det ikke i min, skulle nok se. Hvor er jeg? Jeg spørger lige. Gandalf? Ja? Vi henter nogle steder. Du kan hente mig midt by garage. Ved center? Ja, okay. Hvad delen? Ja, det er ham skide fuldstændig her, skal jeg ender. Det er det sgu. Nå, jamen altså. At man ikke kan styre sig selv. Ja, det forstår jeg heller ikke. Nogenlig bom, sagde de. Jeg kører lige ned og henter min striber. Hun siger, hun har nogle problemer med politiet. Striber siger du? Yes. Vi har der masser at lave her. Vi skulle jo sige, men så kommer du jo. Og jeg har roligt slappe af, tage den der væk. Jeg er her nu, jeg er lige overfor. Ja, skatter. Så skal du fandme ned og strip for vores kunder. Så jeg håber, du er klar. Ja, så klar man kan blive. Ja, det er godt. Jeg skulle ikke lige med det der stand-up show, jamen det kan jeg ikke, med pigen. Nej, men det er også færdigt, der var ikke så mange, der var klar til det. Er du okay? Jamen, jeg fik det, synes jeg, indlukket derinde, jeg var nødt til at lige gå en tur. Stem politiet. Ja. Jeg kan sgu ikke have finde ham, jeg tror, han er blevet væk. Ja, det er jo, så må du lige tage hans rolle. Politimanden, hør om, han vil lige snakke med dig. Ja, det er jo, du kan bare gå ind bag en gang. Ja, nej, det er det, du siger. Ja, det er mig. Ja. Hvad hedder det? Det er en ansat, der går rundt i nogle... Ja, hej. Men lidt for lidt, ja, ham der kommer der. Ja. At, han har anmeldt ham i det sorte, der, at han ligger og cykler rundt på jeres areal, jeres parkeringsplads herude. Hvad vil det sige? Jamen, jeg... Jeg tror, for det var kun mig, der så det. Nej, men jeg så også godt, at de cyklede lidt rundt herude, men, og det havde jeg sgu ikke noget imod, men jeg så, de cyklede ind i et par biler en gang imellem. Og ja. Det var så det, min kollega... Jeg ramte den der... Det var så det, min kollega, han reagerede på. Har herren, har han været inde ved jer og fundet drik, eller... Han er bare her, eller hvad?
Jeg vil sige, at jeg har ikke... Der har været inde. Jeg vil sige, at jeg har ikke set ham få noget at drikke, men han har i hvert fald været inde og kigge. Ja, okay. Det er han ikke, det er han ikke. Der er kommet en... Kan du ikke lige gå ind på toilet? Hallo, guys, der er en striber derinde. Hun skal til at danse. Kan jeg ikke bare få lov til at gå og gå der? Altså. Er I ikke gamle nok? Ej, vi skal lige der afslutte. Kan... Jeg synes, han skal have nogle, hvad hedder det, en time i spil eller sådan. Nej, nej, nu skal du høre, kollega. Tager... Du, bare tag det roligt. Altså, det er fint nok selvfølgelig, at de cykler herom. Det skal jeg de have lov til. Jeg kører ikke den her bil væk. Det skal de have lov til at cykle herom. Men det der, de må lige passe på bilerne, når der er nogen her. Ja. Undskyld også over, at jeg lige kom til at riste den der bil. Ja. Hvad for en har du riste? Det er den der røde her lige foran. Den boble der? Ja, lige herover, hvis du kan se. Han siger, jeg har ristet den, men jeg kan ikke se nogen rist. Nej, jeg kan sgu heller ikke se nogen rist, enten den. Jeg så ikke, om det var dig, men det var en anden på cykel, der i hvert fald kørte ind i den der bil derhenne. Det har Audi eller Ferrari'en? Ferrari'en. Kunne jeg ikke finde på at køre ind? Er det der viser min bil? Der er der en lille kone hjemme af mig. Yes. Nej, ikke at du bliver her med de andre. Nu skal du prøve at være her. Vi har fået at vide, at enten skulle der være bilteori hernede, slagsmål eller skyderi hernede. Har du set, hørt eller ved noget? Nej, det har jeg ikke, men det eneste er... Min kollega har ringet efter politiet, men det var på grund af, at der var nogle cyklister, der blev ved med at cykle ind i bilerne. Men udover det, nej, så... Fik du navn på dem? Jamen, det var dem, vi stod og snakkede med derhenne. De har blandt andet kørt ind i en Ferrari. Kan du udpege personen, tror du? Ja, men de var tre, der kørte på mountainbikes. Og vi var ved at snakke med en af dem. Jeg formoder, det er deres leder eller chef eller et eller andet. Hvem er de her cykler her? Ja, det var dem deres chef. Kan ikke lige snakke med dig sammen med bilen her? Nej, vi skal lige klare det her med politiet, jo. Stop det der! Fuck, han fik lige ind på hovedet, mand. Oh shit, fuck, han fik hold da op. Og så lige en der, og så lige en i maven. Stop det der, stop der! Vi er så meget rundt med en del. Jeg øver mig bare. Det tager egentlig. Ja, du er det dig, der er de der cykler, der var? Nej. I må sige, hvis jeg kan gøre noget, drenge. Kom på lige. Hvad? Jeg bliver nødt til at holde det her foran. Bare parkere herom, bare parkere herom. Hvor er den der bil nu? Prøv at se, lysene de virker fint. Jeg ved ikke, hvad fanden der er, du hallo? Er politi? Ja, hvor arbejder du? Må jeg godt lige spørge om noget? Nej, du må ikke spørge noget som helst, skal forstå det? Hvorfor er det, I tager en lagt kæft til fange? De skal pikke af. Det er politiet, de skal pikke af. Ja, men jeg havde jo tilkaldt dem. Jeg skulle lige tage det. Det er jeg ligeglad med. Du kan også bare pakke af, hvis der er lidt som køs og sådan noget. Kan du forstå det? Åh, det er en fed bil, man. Alex. Må jeg lige snakke på dig en gang? Hallo, chef. De har taget en politibetjent som gidsel. Som gidsel? Ja, de står her og laver ravage. Hallo? Jeg kan da se, politibetjenten, han har det meget godt heroppe. Ja, det tror jeg også. Forstår han, jeg kan sige noget som helst. Hey, jeg har hørt, det er dig, der er ejeren. Kan jeg lige tage med dig under fire øjne hurtigt? Ja, du kan komme ind på mit kontor. Tak for det. Men I må sige ind, hvis der er noget, jeg kan gøre herude. Eller så tag det roligt herude og gå hjem og spise noget løvpostej, og så lige kom igen, når I er klar.